Hej, det er Finn fra Energisiklen. Jeg vil gerne fortælle noget vigtigt omkring energiarbejde der. I går var jeg til en meditation ved Marianne Lerne, hvor Hvide Ørn til sidst kom igennem og gav sit budskab. Da han gav sit budskab, fik han ikke en vision, men et sort syn, som det er vigtigt at dele med jer. Det handler om energi her og mod jord. For at forklare, hvad jeg så en globus. Hvis vi siger, at det her var vores globus. Så forskellige steder hvor den globus, så var der nogle antenner, der gik op for at sprede det hvide lys rundt omkring hele mod jorden. Det gik blandt andet antenner op her i Bolig Rene og Holger og nær Sønderborg. Det var nogle omkring Silkeborg. Det var mellem Odense og Fyns Hoved. Det var nede på Sydfyn, det var nord for Sjælland, lige uden for Storkøbenhavn. Der var mange steder her i Danmark, hvor der gik en lyskejl op. Den lyskejl der, den så jeg som en høj version af Eiffeltårnet. Når en kæmpe søjle gik op, og så op på toppen, jamen, så sendte den lyssignaler til alle de andre master rundt omkring i hele verden. Og vi havde faktisk, det var temmelig mange master rundt omkring i hele verden. Australien og Grækenland og mange i Rusland og Ukraine og så videre. Til gengæld i den linje, hvor flygtninge de går op her i Europa, der var det ikke særlig mange. Eller det vil sige, det var der faktisk. De er jo bare ikke så store. Det var sådan så, at når man kigger ned fra mod jorden og så op, så det første stykke, det var det, man kalder negativitet eller tvivl, irritation, aggression. Så det var sådan en sort tog, og så ovenover det, så stak alle de antenner op, som jeg lige snakkede om. Det som er det vigtige, det er, at vi får så mange antenner op som muligt, så vi kan sende det hvide lys rundt omkring hele mod jorden. For mere hvidt lys vi har i verden, jo bedre har vi det. Og jo større smil har vi overlever. Så det er meget vigtigt, at have det. Og den rute der, hvor flygtninge de går op gennem Europa, der var det lidt meget negativitet og dyster energi. Så det har mulighed for at gøre noget ved. Så ved at sende lys i nærheden af nogle af de lyssejler, så bliver de større og stærkere. Vi kan også gå ind og lave nogle selv. Ved at gå ind og manifestere lysenergien ned og gøre det til en statue, en stor sten eller et symbol, som bliver stående for evigt. Det som nu hedder for evigt. Så er det muligt for at lave en ny lyssøjle, og den vil så automatisk gro i takt med, at folk i området de sender energi og lys ud. Så det er en af de måder, som vi kan bygge jordens energi op omkring. Og med til at gøre en forskel. Og vi gør en forskel. Det er 100% sikkert. Så er der nogen derude, der har spørgsmål til det, så må I gerne skrive til mig. Find energisiklen.dk eller find Energisiklen på Facebook. Jeg vil gerne besvare de spørgsmål, jeg kan. Jeg vil sige mange tak for den store oplevelse, som jeg fik, og det synes jeg. Og det er meget vigtigt, at det kommer ud i verden, så derfor står jeg her og fortæller om det. Tak for at I kiggede med. Det var Finn fra Energisiklen.